Jeg tror for mig, at det allervigtigste budskab at komme ud med, det er, at uanset hvilket lokalmiljø, hvilken familie vi vokser op i, Danmark er et meget lille land, men der er utrolig stor forskel på, hvordan det enkelte individ vokser op. Og skiller man sig bare lidt ud, eller føler, at man skiller sig ud, så skal man stadigvæk turde følge den drøm, som man har, den feeling, man har inderst inde. Der er ingen tvivl om, at følger man den, så medfører det også bump på vejen. Og de ups and downs, det er bare en naturlig del af det at leve. Og dem skal man have mod til at face, man skal have mod til at tage dem. Og kommer man igennem dem, så er jeg sikker på, at man kommer ud som et gladere menneske i sidste ende. Hvis man prøver at drible 5 gange, og det lykkes den ene gang, og du så laver en chance på det, så er det fint, at du har fejlet de 4 andre gange, når det lykkes den sidste gang. Jeg har mod til at tro på den, man er, tro på det, man ser, tro på det, man kigger på i spejlet er god nok, og fokusere på de ting, man synes er dårlige ved og arbejde på dem. Men ikke glemme de ting, som man er, de ting, man er gode til, de ting, som man føler, at man har styr på. Det skal man også huske. Det er utroligt vigtigt. Jeg vil sige, sidder du med en eller anden idé om, at du gerne vil være noget, så tror jeg, at det er vigtigt, at du kommer i gang, når du sidder og venter på den perfekte plan. Altså det der med at gå i gang med en halvdårlig plan, det er langt bedre, end at sidde og vente på den perfekte plan. Så se at komme i gang. Uanset om du synes, at planen den er færdig, du vil altid udvikle dig undervejs. Du vil altid finde ud af, hvordan du gør det bedre og gør det bedre. Men det gør du ikke, hvis du ikke kommer i gang. Så sidder du bare fast i din idé.